Hej, det er Lone fra Grå Kunst. Jeg vil gerne i samarbejde med Stoffer Sy præsentere jer for september måned 2017 nyhedsbrevet fra Premiere Software. Den her måned skal dreje sig om Photostitch. Photostitch er både i Premiere og i Premiere Plus 2. Photostitch ligger også i 5D og 6D. Jeg har åbnet Photostitch, og det har jeg gjort hernede på kameraet, der ligger nede i bunden. Og normalt så får man faktisk en wizard frem. Den kan jeg lige vise jer, den ser sådan her ud. Den har jeg i første omgang lige klikket væk, fordi jeg vil gerne lige fortælle jer lidt om skærmbilledet her. Vi har mulighed for at vælge et billede heroppe i åben. Og vi kan hente ind fra en scanner eller et kamera, men vi har mulighed for at hente et billede ind fra åben, hvis ikke vi har gjort det igennem wizarden. Jeg skal nok vise, hvordan man får det ind igennem wizarden bagefter. Ude til venstre herude har vi mulighed for at vælge de forskellige broderityper. Og dem går jeg igennem også lige om lidt, hvad det er for nogle typer, man kan vælge. Så har vi de almindelige gem, print, undo, redo, cut, copy, paste, delete, vælg ramme, properties, vores select værktøjer, vores vælge værktøjer, de ligger heroppe, og så kommer vi hen til nogle billedredigeringsjusteringsværktøjer, der ligger her med noget lys, noget farveværktøj, noget skarphed, og hvis man vil have sine billeder kørt over i monokron. Og så har vi mulighed for her at lægge flere veksler imellem flere forskellige dele af et broderi, og vi har mulighed for real life view, og så se, hvordan broderiet vil blive broderet. Så den øverste heroppe, selvom ikonerne måske ser lidt anderledes ud, end vi plejer, så kender vi faktisk de fleste af ikonerne, lige med undtagelse af de her billedredigeringsikoner her. Ude til højre har vi et arbejdspanel, og vi har mulighed for at lægge nogle farver ind, altså tegne med nogle farver. Vi har nogle værktøjer hernede, vi har en malepensel, vi har en kalligrafipen, altså en, der laver en flad pen, der kan lave streger i forskellige retninger. Vi har en mulighed for at udfylde et område. Vi kan gøre et område blødere i overgangene, sådan, så der ikke er så skarpt nogle overgange. Her har vi også mulighed for at lave noget sollys. Her er det bare highlights, altså hvis det er sådan, at der er et eller flere områder på et billede, vi gerne vil have highlightet, vi gerne vil sætte fokus på, så kan vi gøre det her. Og på samme måde kan vi nedtone fokus på andre områder herover. Når vi har valgt en pensel, har vi mulighed for at indstille penselstørrelsen herover. Vi har også mulighed for at vælge en eraser, altså et viskelæder, hvis der er noget, vi ønsker skal fjernes. Det kan være dele eller hele baggrunde eller noget andet. Og der har vi samme mulighed for at lave en område erase, altså et større område. Hvis vi har et stort område med samme farve, kan vi simpelthen slette det på én gang ved at lave den her background eraser area. Vi har mulighed for at resize billedet, vi har mulighed for at rotere billedet, spejlvende billedet. Og så har vi mulighed for at fjerne røde øjne, hvis der er et portrætbillede, hvor der er blitzøjne, har vi mulighed for at fjerne det. Vi har mulighed for at beskære billedet. Vi har mulighed for også, her roterer vi vilkårligt, og hernede roterer vi 90 grader, og her spejlvender vi vandret. Så vi har nogle forskellige arbejdsmuligheder inde i vores program. Vi kan som sagt hente et billede ind igennem kameraet. Vi kan også loade et nyt, og så kommer vi til at se det skærmbillede, vi normalt ser, når vi åbner programmet. Og her kan I se, at her har jeg mulighed for at vælge de samme billeder. Hvis I kigger herud, så er det samme billede,
der kommer frem, som der ligger herude, altså forvisningen på de forskellige billeder, og så har jeg mulighed for at loade et picture, altså indlæse et billede til editing, og det var så det, jeg kunne gøre herover. Hvis jeg nu starter med den øverste oppe, Create Color Photo Stitch Embroidery, og så står der hernede, at den vil lave et broderi fra et farvebillede. Den vil generere et tilfældigt mønster af sting, og så vil den bruge forskellige multiple threads, altså den vil bruge forskellige farver, mange forskellige farver i en fuld farveskala. Så trykker næste, og så skal jeg fat i et billede. Og så har jeg sådan en fin lille, fint lille kapel. Og jeg trykker næste. Her har jeg igen mulighed for, jeg trækker lige den her over, som jeg havde her for at croppe, altså for at tilskære mit broderi. Hvis jeg nu vælger at sige, at det vil jeg gerne have skåret ned, så jeg kun lige har sådan der. Og måske lige lidt højere op. Sådan, så jeg sætter fokus på det, jeg gerne vil lave. Så trykker jeg næste. Herover har jeg så mulighederne for at redigere i min baggrund. Det er dem, jeg har til at lægge her. Altså med viskelæderet og flot fill. Hvor jeg kan gå ind og lave sådan lidt visken. Og jeg kan gå tilbage og lave redo, hvis ikke jeg ønsker, at det skal gå ind og viskes ud. Jeg kan trykke næste. Jeg har ikke lyst til, der er ikke sådan nogle røde øjne her, jeg skal lave her, så det behøver jeg ikke. Det var den, der lå hernede. Jeg har mulighed for saturation. Når jeg trykker næste her, så har jeg mulighed for at indstille højden og bredden på mit broderi. Fuldstændig som vi plejer for mange af de andre wizarder. Og så trykker jeg næste. Og så står den lige og tænker, fordi nu er den ved at finde ud af, hvor mange farver jeg skal bruge. Og hvis man kører det her igennem flere gange, så skal man ikke blive overrasket over, at der kan komme forskellige antal af farver frem. Programmet går ind og beregner farverne fra gang til gang, og nogle gange føler programmet, at der er flere farver, og andre gange er der færre farver. Min erfaring er, at som regel kan man godt køre det her farveantal ned, men det kan vi lige kigge på lige om lidt. For eksempel kan jeg se, at her ligger der faktisk to nøjagtigt den samme farve lige ved siden af hinanden, og der ligger også to hernede af samme farve, som ikke er blevet slået sammen. Men det er fordi, programmet går ind og finder nogle farvetoner i billedet, og så omsætter den de farvetoner til den tråd, der ligger nærmest ud fra den trådkategori, der er valgt. Og man har formentlig fundet, programmet har fundet to forskellige farvetoner, men har ikke kunne omsætte dem til andet den samme farvetråd. Hvis jeg går ind og nu vælger jeg bare en helt anden cotton 40, og så siger jeg apply på den. Så kunne I se, så ændrer den her over sig med det samme til noget helt andet. Og der hvor jeg havde to forskellige tråde hernede, har jeg nu, eller ja, to forskellige felter, men med samme farvetråd, har jeg nu fået to forskellige farvetråde hernede. Hvor herop kan jeg stadigvæk kun have den samme, så det er sådan lidt efter, hvad der nu lige ligger herinde. Det var vist den der, der var udgangsfarven. Hvis I vil til at lave et broderi af den her type, vil jeg helt klart anbefale jer, at I vælger den trådkategori, der enten er jeres My Thread, eller I vælger en trådkategori, hvor I har mulighed for at få fat i alle farverne. Og der kan I jo gå ind og vælge en hvilken som helst kategori her, i forhold til hvilken tråd I har adgang til hos jeres lokale trådforhandler. Det er ret vigtigt, at I bruger de rigtige tråde. Jeg har i hvert fald ikke godt nok øje til, at jeg ud fra et skærmbillede som det her, kan vælge en anden type tråd i den samme farve, og så få et godt resultat ud af det. Hvis jeg har gjort det, så bliver mine resultater ikke ret gode.
Så det her, det er et af de steder, hvor jeg siger, hvad der er på, plejer at sige, hvad der er på skærmen, det er det, I får. Ser det ikke godt ud på skærmen, så bliver det ikke bedre af at blive broderet op. Det lyder lidt vildt her, at vi skal bruge 26 farver. Jeg tror godt, vi kan gøre det lidt bedre, så jeg prøver lige at sætte antallet af farver ned, og nu tager jeg bare et tilfældigt antal farver og går ned, og så trykker jeg på Apply, og så holder jeg øje herover. Det er simpelthen vores preview-billede. At der skete noget, men jeg synes ikke, at det ødelagde noget ved billedet. Så jeg prøver lige at gå lidt længere ned. Så nu mangler jeg noget. Nu kommer jeg til at mangle noget kontrast herovre i baggrunden, og det synes jeg så til gengæld måske er lidt synd i forhold til det her originalbillede. Så vil jeg prøve lige at gå op lidt ad gangen, og så se, hvornår får jeg den der kontrast tilbage i billedet. Nogle gange starter broderiet med at have 50 farver, og så kan jeg gå ned til 20 farver, før der ligesom sker noget. Og andre gange, så er den faktisk ret god til at sige, men det er simpelthen sådan her, det skal se ud. Vi kan ikke rigtig gøre det bedre, hvis det er sådan, vi begynder at gå ned. Lad I mærke til den store forskel, der var fra 17 til 18. Der kom der pludselig liv i min baggrund herovre. Jeg går lige tilbage til 17, så I kan se det. Og for mig vil det være der, min grænse ligger. Forudsat, at jeg vil have baggrunden med. Den vil ligge imellem. Den vil ligge her, hvor baggrunden forsvinder eller ikke forsvinder. Her har jeg ikke ret meget baggrund, og så kører jeg den op på 18. Eller kontrast i min baggrund. Og så kom der pludselig kontrast i baggrunden herovre bagved. Så det vil være der, jeg vil vælge at sige, nu kan jeg ikke komme længere ned end de 18 forskellige tråde. Og I kan så igen se her, at nu er der også blevet color sorted, så jeg har ikke to af den samme farve herovre, lige efter hinanden i hvert fald. Jeg tror heller ikke, jeg har to af samme farve. Så trykker jeg næste. Og så kommer den så til at sige, please wait. Og så går der lige lidt tid, hvor mit broderi er ved at blive lavet, og så ser det faktisk sådan her ud. Og hvis ikke jeg kan lide det her resultat, så er der ikke nogen grund til at bruge 52.000 sting på at få det broderet op, for det bliver bare ikke kønnere af det. Det her, det var mit farvefotobroderi. Så går jeg tilbage til ny. Og så vil jeg gerne have den til at lave som sepia. Og sepia er noget, hvor der kommer ind og ligne et ældre billede, eller et gammelt billede, hvor man bruger de her sepia, de her bløde, brunlige farver. Jeg trykker næste, og jeg loader et billede ind, og jeg vælger det samme billede. Og jeg trykker næste, og jeg trækker lige størrelsen ned, så vi har nogenlunde samme udsnit som før. Og næste. Og jeg gør stadigvæk ikke noget ved min baggrund, så jeg trykker bare næste. Jeg gør heller ikke noget ved her. Og jeg trykker næste. Og så skal den til at regne ud. Og hvor vi jo havde 26 farver lige før, så er der kun 7 farver her. Og her har jeg ikke mulighed for at gå op eller ned i farverne. Det er simpelthen sådan, det er det eneste, jeg kan. Jeg kan vælge en anden trykkategori. Og her har programmet simpelthen regnet ud lige præcis, hvilke af de her brune farver, der skal bruges, og i hvilken rækkefølge. Det er der helt styr på inde i programmet. Og igen kan jeg kun anbefale, at man bruger lige præcis de farver, som programmet anbefaler, at man bruger. Mit øje er stadigvæk ikke så godt, at det kan gå ind og substituere den ene farve fra den anden, fra det ene trådmærke til det andet. Så jeg vælger altså at gå ind og bruge de farver, jeg har, enten i My Thread, eller vælger at supplere i forhold til den farvekategori, jeg har valgt. Hvis jeg så trykker næste, så går der lige lidt tid, imens det bliver omsat til sting. Og så ser det sådan her ud. Og jeg siger OK, og I kan se her, at den her gang er der altså 51.000 sting i det. Den næste hernede, den hedder Monokron. Og Monokron er sort-hvid broderier med et tilfældigt mønster, men hvor der kun bliver brugt gråskala farver, altså farver i de grå toner. Og jeg prøver at finde det samme broderi, eller samme billede en gang til. Så skal vi se, hvad der sker, når vi laver den gråtone.
Laver den lige lidt mindre. Og igen her har programmet valgt at sige, men der skal simpelthen bruges de her 11 farver, og der er ikke noget at gøre. Det eneste vi kan gøre, det er, at vi kan gå ind og vælge en anden trådtype. Men ellers så er det de her 11 farver, der skal bruges, hverken færre eller flere. Så jeg trykker næste. Og så kan vi her se, hvordan det her broderi kommer til at se ud. Så skal vi lige have en mere. Og der skal vi have tile. Og tile er sjov, fordi, eller anderledes, fordi den går ind, og så lægger den en form for fliser eller mursten ind, og laver simpelthen sådan et rubriceret billede. Den laver små blokke af sten, og de her blokke kan have varierende figurer, og der er alle de farver, vi overhovedet kan drømme om herinde. Jeg skal have farve, eller have billedet ind igen. Hov, den var der. Så gør vi den lige lidt mindre. Og nu er vi tilbage til de her multifarver, til de mange farver, så jeg har her igen mulighed for at køre lidt ned i antallet og så se, om det giver en effekt eller ikke en effekt. Og hvis ikke det giver en effekt, så kan jeg slippe for at skal skifte tråd så mange gange. Der sker i hvert fald ikke noget ved at køre ned på 23. Og der sker heller ikke noget ved at gå på 21. Skidt meget lidt på 18. Prøv lige at se, om den ligger samme sted. Det gjorde den ikke, så vi kan gå endnu længere ned nu. Og det jeg hele tiden holder øje med, det er, om der sker noget i forhold til de to billeder her, som er mit originalbillede og mit trådfarvede billede. Og det her billede kan jeg åbenbart gå rimelig langt ned med de her farver. Og jeg kan som sagt ikke forklare forskellen. Det er bare en gang imellem programmet går ind og laver nogle, har andre øjne, hvis man kan kalde det, på hvad der kan ske. Jeg kan gå endnu længere ned. Så begyndte der at blive lidt skygge herovre, så jeg prøver lige at gå en op og se, hvad det er for en farve. Om det er nok med en, eller om jeg skal gå to op. En mere op, og så se. Der var et tydeligt forskel herovre i skyggen. Jeg synes faktisk ikke rigtigt, der skete noget mellem 10 og 11. Det var lidt i hvert fald. Så jeg kunne gå fra 22 farver og ned til 10 farver, uden det reelt set ændrede på mit broderi. Og det er der trods alt nogle farveskift, man kan undvære der. Jeg har en helt masse andre muligheder herinde for at ændre farverne. Jeg har lidt muligheder for også at lave nogle fokusområder, hvis jeg vil have det. Til at starte på, synes jeg bare, at I skal prøve at lege med det her program. Og så efterhånden, som I kommer ind i det og får brugt det, så prøv at øve på nogle af de her specifikke ændringsområder. Så fik jeg mulighed for her at sætte forskellige stingretninger, hvis man kan sige det. Her har man valgt en diamond på 3 mm. Men jeg har mulighed for at vælge square og hexagoner også, og jeg har mulighed for at ændre på størrelsen. Jeg har mulighed for at lave dem som sating eller fyldsting, og jeg har mulighed for at skifte vinkel på nogle af stingene. Så kom den lige pludselig til at se sådan der ud. Bare ved at ændre fra diamond til square, og så prøver vi lige med hexagon og ser, hvad de siger. Sådan der. Så der er virkelig mange muligheder for forandringer herinde i den her del. Og billedet kommer jo til at se væsentligt anderledes ud end de andre, vi har været inde og se på. De andre stingmuligheder, vi har set på, bliver mere abstrakt, men er jo af den grund ikke mindre interessant at se på. Det bliver bare anderledes.
Så skal vi ned i den sidste hernede, som er lineær. Og lineær går ind og vælger en farve. Eller ja, en trådfarve, og det kan være en farve, eller den kan være grå. Og der er kun en farve i hele broderiet. Det, der gør broderiet, det er tætheden af stængene med den ene farve. Så prøver jeg også at se den næste her. Så skal jeg lige have fundet mit broderi. Og her har jeg så mulighed for at gå ind og vælge. I kan se her, hvordan det er en farve. Jeg har mulighed for at ændre, om det skal være en spiral. Eller en labyrint. Dem har jeg faktisk fire forskellige muligheder af at vælge. Og de ser jo alle sammen ret sjove ud. Med hver deres udtryk. Jeg har mulighed for at ændre på vinklen på de her forskellige stængtyper. Jeg har mulighed for at lave noget skygge på dem, og jeg kan lave noget dybde, altså hvor langt skal man scanne ned for detaljer, altså hvor mange detaljer skal man tage med, og hvor tætte skal stængene være. Også her synes jeg, at I selv skal gå ind og lege og se på de forskellige billeder. Hvis jeg nu går tilbage til linjer, så sker der altså noget. Hvis jeg laver en density på 1, så sker der pludselig noget, hvor der er sådan, der kommer en hel masse detaljer. Hvis jeg så går op og laver en density på 3, så kommer der færre detaljer, eller hvad man skal sige, færre sten. Så prøv at gå ind og lege med hvert enkelt billede, I har, for at se, om det har nogen effekt, at I ændrer på nogle af de her ekstra indstillingsmuligheder, eller om det ikke har nogen effekt. Her har jeg samlet de fem forskellige typer af fotosting, hvor der jo var flere forskellige typer at vælge imellem hernede i de to sidste tiles og linjer. Og her kan I se forskellen på broderier. Det samme billede, men med hver sin type fotostitch. Jeg synes, det er super sjovt at lege med fotostitch, men det kræver også nogle gode billeder for at få et godt resultat. Og som jeg har sagt et par gange allerede i den her video, hvis ikke man kan lide det, der er på skærmen, så bliver det ikke bedre af at bruge 50.000 sting på at brodere det op. For det, man ser på skærmen, det er vitterligt, hvad man får. Og jeg kan igen kun anbefale jer, at I bruger de trådfarver, I har valgt til at lave broderiet med. Og hvis ikke I har mulighed for at få fat i den en bestemt trådfarve, så prøv at lave broderiet om, og så se om I kan lave My Thread Database, og så sørg for, at den her bestemte trådfarve, som I måske ikke har eller ikke kan få fat i, den ikke er med i databasen. For det er altså ikke min erfaring, at det er særlig let at skifte en trådfarve ud. For den har så stor virkning på hele det færdige broderi. Og der er computeren altså efter min erfaring bare bedre til at regne ud, hvilke farver I skal bruge, end i hvert fald jeg er. Fotostitch er i hvert fald i min mening rigtig sjovt at lege med. Det kan være udfordrende, men jeg håber, at I med den her gennemgang af de forskellige fotostitch-typer har fået lyst til selv at prøve på at lege. Det er ikke sikkert, at I har lyst til at brodere dem alt, hvad I laver af prøver op. Men i det mindste prøver at se på, hvordan de kommer til at se ud på skærmen, og ser alle de muligheder, den her del af vores program har. Rigtig god fornøjelse.